Hej alle sammen, det er Majs Mask, og velkommen tilbage til endnu en detektortur. Så okay, som I kan se, så er vi stadig oppe på stadion, som I nok kan se her. Prøv at se, hvad jeg gør. Det er min detektor. Woohoo! Og min spade. Woohoo! Så det blæser lidt rimelig meget i dag, og sådan noget der, som I nok lader mærke til, så sad jeg lige med en smøg. Det er ikke så smart at vise det på YouTube. Det beklager jeg, undskyld. Så men ja, vi er ved at nå vejens ende heroppe og sådan noget der. Så jeg tænker, at vi går det sidste igennem i dag, hvis der vi kan nå det. Der er rimelig dårligt vejr en gang imellem. Der er nogle gange, der regner det og blæser det sindssygt meget. Og det blæser, det går det hele tiden. Det er den danske dårlige sommer. Og jeg har endda jakke på i dag, for ellers så kan jeg ikke... holde varmen. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er ikke andet end 14 grader. Det er helt åndssvagt, når man tænker på, det er sommer. Det giver ingen mening whatsoever. Så jeg har lavet... Jeg har gået lidt rundt og sådan noget. Og indtil videre, så har du lykkes mig at finde 50 øre og en 5 øre. Så der er stadig noget i jorden heroppe, så... Og hvad det hedder... Og der vælte min detektor. Fedt. Nå. Og der er stadig en masse ting og sager og sådan noget der heroppe. Det er næsten 100% sikker på. Og min anden detektor, den kommer snart. Så jeg har lavet en ny beskrivelse. Hvor der I kan se, hvor der man kan købe metaldetektor fra og sådan noget der. Så det tænker jeg, at det kan I lige kigge i beskrivelsen. Når den her video, den kommer op. Så... Men ja, jeg tror bare stille og roligt, at jeg vil gå i gang. Og så ses vi igen, når jeg forhåbentlig har fundet et eller andet super fedt. Så vi ses lige. Vi er tilbage igen. Okay, jeg har fået det første udslag. Jeg håber, I kan se det. 36 cirka, og 1,5-10 cm ned i jorden. Ish plus minus. Så jeg tror bare, jeg prøver at grave det her op, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay. Jeg har bevæget mig lidt rundt, og er endt her igen. Og mest fordi jeg har det, det er simpelthen fordi... Okay, nu skal jeg se, om jeg kan bruge venstre hånd. Det er fordi... Jeg håber, I kan se det. Jeg får de sygeste udfald her. Og jeg har gravet herfor, men jeg kan ikke finde det. Så nu tænker jeg, at nu prøver jeg altså at gå i gang med at finde, hvad det her det er. Jeg har prøvet at kigge sådan lidt, og det er ikke stikket kittet halløj noget her, det er godt. Der er et eller andet her i jorden, så det prøver jeg altså lige at søge efter. Så jeg prøver at kigge, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay, jeg har gravet hul til igen. Det... Jeg aner ikke, hvad det er. Jeg kan simpelthen ikke finde det, og jeg bliver ved med at grave længere og længere ned, og der er ingenting. Så jeg ved ikke, om det er... Ja, en ledning, eller whatever det er, eller små metalstykker, eller... Aner det ikke. Så, men jeg tænker også... Altså, jeg var nede på min spadesdybde nu. På omkring de her 45 cm. Jeg tænker, hvis jeg graver meget mere ned, så ender det sgu da med, at jeg graver en kines op, eller noget andet. Så tænker jeg, jeg lader en muldvarp på den, så jeg skulle... Så tænker jeg, det er måske ikke så smart. Så, jeg prøver at kigge lidt videre. Okay, der er et eller andet stille. Okay, jeg kigger lidt videre, og så er vi tilbage igen lige... vi er tilbage igen. Okay. Jeg fandt en 5-ører. Jeg optog den sjovt nok ikke, fordi at... Jeg troede altså altid ikke, der var noget. Men jeg skulle så også en hel del ned. Jeg skulle faktisk... En god del. En finger. Eller en... Ja, nemlig noget. Så jeg glemte det helt at fortælle, at jeg har købt mig en ny pinpointer. En Minelab. Og så som I nok kunne se på de andre billeder, så har jeg også købt en ny kasket. Og så har jeg købt nogle bøger og alt muligt andet løg, så... Nu har jeg sådan cirka... Nu kan jeg sådan cirka følge med i, hvad der sker. Sådan, hvad de forskellige fund er, så vi ikke skal... Så vi eventuelt selv kan lege lidt med det og finde ud af, hvad det er for nogle fund, så... Jeg prøver at grave videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, jeg står så vidt muligt... ...med ryggen til vinden. Men det er lidt svært, for den skifter lidt retning. Jeg ved ikke helt, hvad det er med den vind. Ingen gang den kan man stå på mere. Jeg har fundet en mønt igen. Jeg ved ikke, hvad det her er for en. Jeg har aldrig set den. Det er en dansk mønt, så meget kan jeg i hvert fald se. Der står et eller andet. Hvad står der? Den er i hvert fald mega tung. Der står Danmarks dronning Margrethe 2. Wow. Men jeg synes ikke, den ligner nogen af de danske, eller de traditionelle mønter, vi har. Så jeg prøver lige at gøre den her ren tur, så har det været bedre. Kan vi lige kigge på den senere, når vi kommer hjem? Så jeg er tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, jeg prøver sådan, for ja, det var faktisk et uheld. At komme til at komme i en detektor her. Hold vi lige og gav den her der. Så nu tænker jeg, at den her gang her, der tager jeg den altså. Det er præcis samme udslag. Jeg håber, I kan se, hvad der står. Omkring de her en... Okay, jeg prøver lige at vende mig om. Omkring de her en... Ja, hvad kan der med? Shit, hvor der blæser vej. Omkring de her en 34-32. Så jeg prøver at grave på det her, så er vi tilbage igen lige om lidt. Jeg beklager, hvis vinden går ind og støder, eller støjer en gang imellem. Det beklager jeg rigtig mange gange. Men jeg kan ikke rigtig gøre noget ved det, fordi det blæser af som bare pokker. Så vi er tilbage igen lige... vi er tilbage igen. Okay.
kapsel. Så en mønt, en kapsel. Nu stopper lige. I hvert fald med kapsler og mønter, tror jeg nok. Det gør vi nok højst sandsynligt ikke. Og kan jeg finde ud af den anden, det var en 10'er. Fra 1979 af med Dronning Margrethe. Den anden er Danmark. Super fedt, det har jeg aldrig set. Jeg har aldrig set en... Eller jo, jeg har set masser af 10'er i mit liv. Jeg har gravet en million op. Men aldrig er de gamle her. Det er faktisk dem, jeg går mest efter. Det er mønterne. Ikke fordi de eventuelt er en milliard værd eller noget som helst. Men bare i... Bare selve standen og alt det der. Jeg synes simpelthen, de er så kønne, så... Jeg prøver at kigge videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, med endnu en 5-ører. Håber I kan se den. En dejlig, lækker 5-ører. Så jeg ved ikke, jeg glemmer nogle gange at optage, når jeg fanger. Får de forskellige ting, men det er simpelthen fordi, at folk de bliver ved med at skrive til mig. Det er mega hammerligt der. Så det bliver... Det ødelægger lidt koncentrationen, kan man sige. Så... Jeg ved ikke helt, om det bliver regnvejr nu, men nu må vi se. Så hvis det ikke giver børn meget regn, så fortsætter jeg i hvert fald. Ellers så er jeg tilbage igen lige om lidt, under alle omstændigheder. Så vi ses lige. Og vi er tilbage igen. Og gæt en gang. Den her gang husker jeg at optage samtidig med. Jeg har fået et rimelig godt signal. Plus 30. Kun 30. Som I kan se. Og lige oppe i overfladen. Jeg håber, I kan se det. Så må jeg prøve at grave den her op, og så lad os se, hvad der er, vi kan gemme sig. Så jeg er tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, nu fandt jeg den. Den var faktisk i den her stykke her. Okay, jeg prøver lige at vende mig. Sådan. En 10'er. En rimelig ny 10'er. Den har ikke lagt særlig lang tid i jorden. Så en dansk 10 kroner. Den her gang. Det fandt vi også sidste gang, men det her det er en rigtig... Det er en, man kan bruge den dag i dag. Jeg tror ikke rigtig, at købmænd og butikker de vil tage imod en 10'er fra 1979. Så det ved jeg ikke. Så, men i hvert fald, vi fandt den, og den her gang husker jeg at optage. Det er jo altid win-win. Så jeg prøver at kigge der videre. Jeg regner med, at vi skal prøve derover på et tidspunkt. Det regner med, at vi snart skal prøve. Så nu må vi lige se, hvordan det var ledes med klokken og alt det der halløj der. Så jeg er tilbage igen lige om lidt, når jeg forhåbentlig har fundet noget, der er endnu mere fedt. Og vi er tilbage igen. Okay. Men det blæsbær. Og et eller andet på omkring de 38-40 stykker. Jeg tror det er... Jeg ved ikke, hvad det er. Okay, hvis det er det plastik der, så flækker jeg ikke en. Så jeg prøver at grave den her op, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og det var da vanvittigt, som det lige blæser lige nu, mand. Jesus Christ. Så det er utroligt, at jeg kan beholde min hat på. Det er lidt imponerende. Så jeg prøver at grave den her op, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen med et nyt mål. Så jeg håber, I kan se det. Den ligger på 10 cm dybde, tror jeg. På omkring de her 28, 32, 34, 40. Så glæder mig lidt til at se, hvad det er. Så ja, jeg er tilbage igen lige om lidt, når jeg har kigget, hvad det er. Så vi ses lige om lidt. Vi er tilbage igen. Med den her sjove en her. Hvad det lige er, det ved jeg ikke. Jeg tror, det har været noget til juletræ måske engang. Sådan en af dem, der man sætter lysen ned i. Jeg ved det ikke, men den er da mega nice. Godt nok sundt, den mangler så mange af de her takker her. Men den er da mega hammerende nice. Jeg aner ikke, hvad det er. Så jeg prøver at grave det her hul til igen, og så kigger vi videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt, når jeg har fundet noget andet mega fedt. Vi ses lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay. Med et nyt mål. Jeg håber, I kan se det. Shit, det blæser igen. Eller, det gjorde det op for 2 minutter siden. Så jeg graver den her op. Den viser omkring de 20. 22, 15, 30 stykker. Så jeg prøver at grave den her op, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, vi fandt en kapsel. Ikke noget spændende. En ganske mindre Coca-Cola kapsel. Jeg ved ikke, det er åbenbart folk, der har været mega tørste. Så det er en forskræs, så de har garanteret holdt alt muligt halløj sjovt her. Så jeg prøver at kigge lidt videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, den her den optog jeg ikke. Jeg fandt 1 krone. Eller vi fandt 1 krone. Fra, hvad står der, 1968. Så er der 1 krone fra 1968. Super fedt. Elsker de her gamle mønter her. Så jeg prøver at kigge der videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Vi er tilbage igen. Okay, jeg ved ikke helt med de her mønter her, men de kan åbenbart godt lide at drille mig. Fordi de kommer på de mest mærkeste udslag. Jeg forstår at vente virkelig ikke. Okay, det her det er en øre eller noget. Jeg ved ikke, 1984. Hehehe, det er der min søster, hun har født.
I hvert fald den ene af dem. Så i hvert fald Edmund med Dronning Margrethe igen fra 1984. En øre af et eller andet, så den skal vi hjem og kigge på. Så ned i tasken med den. Jeg ved godt, det er lidt dobbeltmoralsk. Jeg har en Garrett. Eller Garrett. Garrett. Jeg aner ikke, hvordan man udtaler. Man går rundt med en Mindlab. Med Mindlab kasket, Mindlab detektor, Mindlab pinpointer. Måske lidt, Jesus. Det er måske lidt dobbeltmoralsk, tænker jeg. Men what the hell. Sådan er det. Så jeg prøver at kigge lidt videre, så er vi tilbage igen lige om lidt. Okay, den her gang, der tager jeg ikke nogen chance. Den her gang optager jeg det, Rema. Så. Og nu skal der bare vise sig, at det er en kapsel eller en shit. Så, men jeg... Det lugter meget mærkeligt her. Det lugter af mad. Okay, det er pænt mærkeligt. Okay, jeg prøver at grave den her videre, så er vi tilbage igen. Og vi er tilbage igen. Okay, som jeg sagde, nu graver vi på det her, og hvad får vi? Den der. Er det ikke skønt? Det er bare super skønt. Det er simpelthen, det kan ikke blive bedre det der. Det, jeg ved ikke helt, som om at tingene godt kan lide at tage mosen på mig en gang, men jeg ved ikke helt hvorfor. Så, men jeg tænker bare, at jeg dækker det her hul til igen, og så er vi bare straks videre med endnu en omgang. Frem og tilbage her med detekt. Okay, det lød. Undskyld, det lød underligt. Det beklager jeg mange gange. Undskyld. Jeg dækker hullet til igen, og så fortsætter jeg opad. Jeg skal derop, og så ned igen, og op igen. Så vi er tilbage igen. Og vi er tilbage igen. Okay. I lag nu. Det er dejligt. Så vi har fundet et eller andet. Sjovt nok. Eftersom pinpointerne siger et eller andet mærkeligt lyd, så har vi nok fundet et eller andet. Så det er et meget svagt lyd, synes jeg, i forhold til hvad man plejer at høre. Men som I kan se, så står den på omkring de her. Jeg håber, I kan se det i hvert fald. Den står omkring de her 34, 32. Så jeg prøver at grave den her, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay. Jeg fandt det her. Jeg aner ikke, hvad det er. Men, ja. Nogle gange er man heldig, andre gange er man ikke heldig. Så jeg dækker lige her to hul til igen, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay, den her gang optog jeg det sjovt nok ikke. Men en lag på det her. Kan I se det? 20. Sagde den. Indgår 1 krone fra 1966 af. Med kongen. Vores konge. Konge Frederik. Okay, det er meget. Fra 1966. Så, super fedt. Jeg må da sige, at jeg finder nogle ældre mønter i dag. Det er super fedt, i stedet for kun at finde de her ganske almindelige 20'er og sådan noget. Så det synes jeg faktisk, det er super fedt. Så jeg dækker det her hul til igen, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay, kan I se den? Den er lige der. En ski. Eller, i hvert fald noget fra en ski. Jeg ved ikke helt, jeg er ikke sulten. Men man kan da vel aldrig få en ski for meget. I hvert fald bare tuden af en ski. Så den lagde i den der. Kan I se den? I den her. Det er sjovt, at det kan lave sådan nogle mærker. Så, ja. Om det er sult eller hvad det er, det tror jeg ikke, det er. Aner det ikke, jeg har ikke så meget styr på det endnu. Så jeg tænker, at jeg graver det her hul til igen, og så begiver jeg mig videre den vej. Og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay, jeg havde faktisk regnet med det her, det var noget andet, måske en 20 eller sådan noget. Men En femmer igen. Så fra 1953 af, så vidt jeg kunne se, 1953, der står deroppe. I kan nok ikke se det. Så godt er mit kamera, desværre heller ikke. Så i hvert fald en mønt mere til sammenligning. Det her er helt andet lækkert med alle de mønter her. Jeg er vanvittigt tilfreds med det her. Så jeg kigger videre. Eller først der graver jeg det her hul til igen, og så kigger jeg videre, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Okay, jeg har fundet det. Det er jeg lidt efter. Sjovt nok. Men jeg har lige en par ting at sige. Det er, at når I går med detektor og sådan noget, så er det åbenbart også kvaliteten på, hvad hedder det, udslag, de får,
det har åbenbart også noget med jorden at gøre. Det vil sige, hvis den er hård og kompakt, så kan den godt vise mindre, end hvad man er vant til, når det er løs jord. For eksempel, jeg fandt den her tier her. Den her tier her, den fandt jeg dernede. Ja, faktisk lige her, som I kan se her. Og fandt jeg den. Der fandt jeg hernede. Men den gav kun et udslag på omkring de 16. Så jeg tror også, der er noget med jorden at gøre. Jeg ved det ikke. Så hvis der er nogen af jer, der ved det derinde, herinde på, at jeg der ser min video. Hvis der er ingen af jer, der ved, om det har noget at sige, hvilken slags jord det er, om det er hårdt jord, blød jord eller whatever, så må I gerne lige lade mig vide det. Vil I lige smide en kommentar. Fortæl mig, om det er sandt, det her, jeg siger her, eller hvad det er. Så i hvert fald, jeg dækker det her hul til igen, og så er vi tilbage igen. Vi er tilbage igen med et nyt udslag. Præcis det samme som tidligere. Omkring de her 20, stabile 20, 30 stykker. Nogle gange. Så jeg prøver at grave det op, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Når vi engang finder det. Så vi ses lige om lidt. Okay, vi er tilbage igen. Det var faktisk rimelig hårdt, det her hul her. Det var da sindssygt så hårdt, det var. Okay, jeg troede faktisk, det var noget andet, men det var en 5 år. Desværre. Kun en 5 år, som jeg så tabte. Det er sgu da super. Okay, jeg kan også se, at det begynder at smuske lidt. Smuske regner lidt. Det er lidt noget øv. Det ødelægger ligesom lidt det hele, men nå. Så længe det kun er det her, så går det. Så jeg dækker det her hul til igen, og så er vi tilbage igen lige om lidt. Det var alt for den her gang her. Tak fordi I så med. Det sætter sindssygt meget pris på. Kan I lide, hvad jeg laver? Så husk at trykke på thumbs up. Har I nogle spørgsmål? Ris, ros, whatever. Læg dem i kommentaren. Vi ses i næste afsnit.